Den er vi klar med nu, og den vil vært Kim Bildsøe Lassen nu stå for. Statsminister Helle Thorning-Schmidt med EU's kommissionsformand José Manuel Barroso ved sin side. For kort tid siden gik de sammen ind i DR's koncertsal ved en ceremoni, der skulle markere, at Danmark i det næste halve år skal stå i spidsen for EU. We must act together to overcome this crisis. Sådan så det altså ud her til aften i vores koncerthus. Lærere skal bruge mere tid sammen med eleverne, og i visse kommuner har man vist, at det er der god mening i. De administrative opgaver i mine øjne er ikke et lærerarbejde. Ægtefolk og kærester kan jo blive uenige, og så kan man jo også blive sådan lidt sure på hinanden. Og hvad gør man så ved det? I Aarhus har en psykolog fundet på en ny form for parterapi. Den foregår i en boksering. Jo, det er sgu egentlig meget sjovt, ja, at komme ud med noget og bare få grin lidt. Thank you, New Hampshire. Else Bachmann er 90 år, og hun har dårligt hjerte. Tak for nu, og på gensyn. Ja, vi fortsætter med en absolut udmærket amerikansk thriller-serie, Homeland. Den kan du se et par klip fra lige herefter, og her kan du også se lidt om det, vi ellers har på programmet.